populær, skal jeg ikke gå frem? Nej. Ja. Du gør det meget bedre. Det bliver disco-dagen til dig. Du bruger 3 mere. Du mangler også en 0. Ja, så må jeg tage. Åh. Nej, hvor er det godt, det der. Så det er godt kørt. Vi tager minus point. Ja. Okay, jeg er klar. Nej, drej. Fint, det der. Ej, se, den kommer ind.